Yes, det var 21. 21 om natten her. Jeg kører sådan en performance test. Gamer keyboards. Jeg er i underbukser. Det var ikke meningen, jeg skulle optage nu. Skulle lige have et glas saft. Står i underbukser, der skål. Når jeg kigger på brugt computer på et blå vis. Ja, den er ikke færdig nu, men jeg skal lige have mine shorts på. Så er det sådan en, man tester hastigheden på computeren. Hedder vist Passmark, jeg kan huske, hvad den hedder. Ja, den hedder Passmark Rating. Det er sådan en trial her. Jeg skal lige have tændt noget lys. Der findes mange sådan nogle forskellige tests nu. Men jeg bliver nødt til at have, hvis jeg skal rode med sådan nogle gamle gamer. Jeg bliver nødt til at have sådan noget test noget jo. Så skal også noget, der skulle kunne køre på ældre computer. Nu er der ikke noget sådan en 3D Mark. Jeg har sådan en på min Steam, der hedder 3D Mark eller sådan noget. Jeg har sådan en. Nej, jeg så på en brugt computer på blå vis. Ja, det er en, der sælger en gammel brugt. Den har det der Passmark rating 4125. Har den sådan en Passmark? Det er altså en gammel en. Det er så en... en Intel i5 4. generation. Nå, den har så 32 GB RAM, og den har så et bedre grafik. Den har GeForce 1060 GTX med 6 GB RAM. Det her, det er en 1050 med 4 GB RAM, så der er altså bedre grafikkort. Og lige svært, så meget der popper op foran her. Så lad os lige køre den på. Jeg er lidt nysgerrig på, hvor hurtigt er min ental. Den der gamle der, i5 4. generation. Det er sådan en der, jeg købte til 700, det her. Det er en, det her er en i3 4. generation. Men nu kan man ikke rigtig, det her kamera er dårligt, det skulle optage med det andet kamera. Man kører et, jeg har ikke sovet ordentligt i 14 dage, jeg tror så. Tænk på at sove, klokken er lidt på top faktisk. Noget med pengene på førtidspension, de kommer så næsten efter midnat. Men for mig kommer der altid, jeg er sådan en gammeldags type, for mig er pengene først på konto 5-6 måneder. Nej, jeg skal ikke stå og vente mig til, at der er penge til rådighed 11:45. Fredag aften, så man står fuld inde i København og sådan noget. Så man skal ikke stå og bruge med ens penge 10 minutter over 12 inde i København, skide fuld ved en pengeautomat. Og står og hæve flere tusind kroner der 11:45 om aftenen der. Sådan noget kunne godt ske. Og den kører stadigvæk test, så jeg kan ikke komme til at vise det billede der. Jo, der.
Nej, den har 32 GB RAM. Men det er det, der er 3 RAM, jo. Men det er lige meget bare en masse RAM i, jo. Så er grafikkortet bedre end mit. Det er GeForce GTX 1060 6 GB. Så det kan så opgraderes til en, en i7-5-bord, 4/5. Generation. Men det er, langt, det er jo langt tilbage, jo. Så den er ikke færdig med at køre nu. Den der Passmark rating, den er ikke færdig nu. Så må lige lukke det billede ned, jeg tror den blokerer. Må lade den køre der på forsiden. Nej, den der old gamle der. Old gamle i5 4. generation. Den havde altså 4100 af de der Passmark der. Det er altså en 4. generation. Min er en i5 8. generation, men den anden der har altså dobbelt så meget RAM. Dobbelt så mange RAM. Og bedre grafikkort. Med, nu har jeg fået 50%. Men nu har jeg fået hikker også. Så skål. Hvor er det der? Man har spist en masse går. Man har bare spist en pose kiks med, jeg tror det. Yes, må vi springe morgenmad over. Og det er også 400-500 kalorier, den her. Hvad er det, jeg spiser? Det er sådan nogle Lidl har. 3 for 9 kroner og så. Så der er ikke så meget. Det er sådan nærmest 3 kroner stykket. Det er billigt, så. Så har sådan et hardware, PC hardware testprogram, så skal jeg lægge rode med sådan nogle, finde ud af hvor hurtigt det er, jo. Så man købte licens til sådan en, og her på en USB key der, så ej, prøv lige se en gang, 1600, den anden har 4000. Det lyder altså lidt mærkeligt. Jeg kan se, mit CPU-mark er 3111 der. På den der gamle her. Altså det er en af meget, meget ældre end min. Det er en i5 4. generation. 32 GB. Den er altså højere ydelse. Den er altså højere ydelse, hvis det passer. Det der 5700. Den er meget højere ydelse. CPU ydelse. Og 2D grafik. 807 GB. Måske er højere. Nej, den er min laver, den er 205. 3D grafik har min 1165. Yes, nu er der så meget. Den har så 10 gange så meget, men også bedre grafik. Den har 10.300. Så kommer, så har den 2000, næsten 2700. Jeg har 16 GB, det er derfor, den har så 1800. Så diskmarken, mit disk er så hurtigere, 4800. Så en, der er hurtigere på min,
det er harddisken. Min har 4900 disken. Disken. Den har 4400. Så du kan også se, der er altså ikke nogen god computer, den her. Så det er så mærkeligt, sådan en der, der er så gammel, det er sådan 4. generation. En i, og så er det en, der kun en i5, så er det engang en i7. Så den kan, den er ikke en, der opgraderes, kan jo opgraderes, så den kan opgraderes til en i7. i7 5. generation passer på sådan en. Eller en i5 5. generation. Du kan også putte mere RAM i 64. Og sætte hurtigere grafikkort. Man kan også få et 1070. 1070 med 8 GB RAM. Eller 1080. Så man er altså lige nummer for gammel. Det koster så 2200 kroner den her. Den er for gammel, men der er masser af RAM i. Masser af RAM og grafikkort er bedre end mit. Ej, så skulle der være en i7. Så skulle der være en i7 4. generation i. Og så skulle der være et 1070 grafikkort med 8 GB RAM i. Så. Jeg begynder at købe sådan nogle mærkelige ting. Men det var godt nok en dårlig ydelse. Computermodellen. Man uploader den. Mit system er fuldkommen i bund. Helt dernede, World Average 4300. Klokken er et nat, jeg vil kigge lidt. Ej, jeg kan ikke købe, det kunne godt være lige, der var noget godt noget til 2.500. Men som om den der skulle næsten så være hurtigere end min. Den der i5 4. generation, og så nu må jeg jo kigge videre. Det kan være så, der er en i7 6. generation måske. i7 6. generation med bedre grafikkort, hvis de åbenbart de er så hurtige. Det som mine er jo bare så totalt elendige computere.